Den her går ud til den smukkeste pige på Flakkebjerg, Carla Nuno Bredahl. Jeg elsker dig. Ja. Aha, aha, ja. Jeg kan ikke modstå din duft i den ånd, jeg som var det den reneste luft. Ja, jeg ved, at du tænker på os to nøgne. Jeg ved, at du bag dine øjne gemmer på løgne. Måske også en om mig, som får mig til at fremstå som et kvej. Jeg synes, du synes, jeg er så akavet, men i virkeligheden er du selv bare alt for situationsbetaget. Aha, aha. Ja, yeah. Galla 2016. Vil du gøre den her aften speciel med mig, baby? Jeg ved, vi kan gøre det. Sammen. Det er din læge. Du er blevet smittet med kærlighed. Du kan ikke slå dig op på net, doktor. Vi er anderledes, når vi er alene. Så vil du ikke længere eje min scene. Det er min facade, som gang på gang skaber denne ballade. Accepter mig nu, jeg ved jo, at du kunne. Hej, Carla. Accepter mig nu, jeg ved jo, at du kunne. Men du har igen for travlt med at tænke. Kom nu bare med mig og slip din lænke. Carla, vil du med til galla, baby? Kæft, jeg vil gerne til galla med dig. Jeg elsker dig. Ja. Stop det nu bare.